Det er jo mange som driver med teknisk isolering, men hva tenker dere om fremtiden til de firmaene som kun spesialiserer seg på teknisk isolering? Hvis vi ser på kort sikt, så tror jeg faktisk det at de kommer til å se en del vekst i markedet. Podcasten Isolert sett utgis av ISO-partner, Norges ledende leverandør av teknisk isolering. Se vårt utvalg på tekniskisolering.no, med produkter fra Armacell, Glava, Paroc, Rockwool og mange flere. Nå over til studio. Hei, og hjertelig velkommen til en ny episode av Isolert sett. I dag så vi så heldige å få besøk av en av våre premiumpartnere, nemlig Rockwool. Hjertelig velkommen til dere, Kjetil Danielsen og Søren Nyborg. Veldig hyggelig å ha dere med. Aller først så tenkte jeg at dere kan fortelle litt kort om dere selv, og litt om deres roller i Rockwool. Ja, kan jeg starte? Er du spent? Egentlig så burde jo Gary si det her, for han er så flink å si det. Ja, Nordic. Ja, nordisk salgssjef i Rockwool teknisk isolering for alle nordiske land. Men også med ansvar for Norge. Ja, som er en del av Norden. Ja, jeg er litt usikker der, av og til. Det er fint, og jeg hedder Søren Nyborg Rasmussen, og jeg deltager fra Danmark. Det er også der, hvor jeg sidder, men jeg har ansvaret for teknisk service for Norden, inden for vores marine- og offshore-forretning, og så også vores procesisoleringsforretning. Og min baggrund er, at jeg er kemiingeniør. Jeg har jobbet i 24 år i malingsindustrien. Protective coatings, beskyttende maling, korrosionsbeskyttende maling til skibe, offshore og industri. Og så i de sidste 10 år har jeg arbejdet i Rockwool med lidt højere tykkelser og med isolering. Men samme segmenter og i mange tilfælde præcis de samme kunder. Ja, og det passer egentlig bra det med den overgangen, for da har du først beskyttet rørene mot CUI, og så nå går du på det neste laget utvendig i Rockwool og tager isolation, som beskytter malingsbelæg igen. Sant? Præcis. Det var også derfor, da jeg startede med og kontaktede Rockwool faktisk, da jeg var interesseret i at finde et nyt sted, et nyt job. Der var det at kontakte Rockwool, fordi isolation og maling, de hænger så tæt sammen. Det er jo, når vi er ude hos ingeniørfirmaerne eller ejerne, så typisk har de samme man kan sige, ansvarsområder. Det er de samme mennesker, der har ansvaret for både maling, korrosionsbeskyttelse og isolering. Og det hænger også tæt sammen. Og præcis min indgangsvinkel også til at kontakte Rockwool var korrosion under isolering, fordi det var noget, som vi arbejdede rigtig meget med i det malingsfirma, som jeg kom fra, og som jo naturligvis også er en vigtig ting for Rockwool, når vi arbejder med vores isoleringsprodukter. Netop at vi ønsker at have nogle produkter, som ikke bidrager til korrosion, ellers har så lille en effekt på korrosion, negativ effekt på korrosion som muligt. Hvor mange land er det dere er, ja, egentlig, nå? Er det flere land, liksom? Som Rockwool er i? Ja. Ja, Rockwool leverer faktisk isolering over hele verden. Ja. Og den organisation, som Kjetil og jeg arbejder i Rockwool, vi har markedsansvaret for marine og offshore isolering globalt i Rockwool. Så vi har kollegaer, der sidder i Kina, i Nordamerika, i Thailand, Singapore, ja, rundt om i hele verden. Og i Norge. Også i Norge. Ja. Også i Norge. Og i Finland, og i Sverige. Ja.
Men det er jo netop, når vi, vores kollegaer, som arbejder med bygningsisolering, de arbejder jo med produkter, som skal møde de lokale byggestandarder og måder, man bygger på i de individuelle lande. Så det er jo deres fokus, og det er jo også sådan, at når de udvikler produkter, så er det med det for øje. Hvorimod, når vi arbejder med teknisk isolering til industri og marine og offshore, jamen så arbejder vi jo med kunder og projekter, hvor at ingeniørfirmaet måske sidder i Norge. Det gør det i mange tilfælde. Ejeren kan sidde i Frankrig eller et andet sted, og så skal projektet måske bygges ud i Asien. Og så er det jo vigtigt, at vi har et globalt sortiment, så at vi har produkter, som har den samme kvalitet af de samme produkter, vi kan levere over hele verden. Og også, at vi har en organisation, som taler det samme sprog, kan man sige, i forhold til, at det vi siger til kunderne, og det de anbefalinger vi giver, at det er det samme, uanset hvor det er, vi møder projekterne. Så det er, man kan sige, noget af det, der er rigtig vigtigt for os i Rockwool. Ja. Hvis jeg husker riktig, stemmer det at dere har 52 fabrikker worldwide? Kjetil, det skal du svare på, fordi jeg har ikke tal på det. Det sidste som var sagt var 52, ja. Om der kommer noen flere i ettertid, eller jeg vet ikke helt. Men det siste jeg hørte måneder gammel den informasjonen, men jeg synes jeg husker at jeg fikk med meg dere hadde 52 fabrikker i verden. Det var sagt det, ja. Ja. Ta det litt med en klype salt, men jeg tror det skal være 52. Ja, det er ganske anselig. Og det sier jo litt om størrelsen på Rockwool også. Og så litt på det som du sier, Søren, så er det vel da det som du er inne på, så jeg mener et viktig poeng, at det er forskjellige krav i forskjellige land. Du er i kalde land, du er i varme land, du er midt imellom land, du har i masse ren land. Så jeg går ut ifra Rockwool, så jeg har vært på fabrikken og besøkt, og det er jo superspennende, i Roermond i Nederland, og at de produserer etter behovet til kunden, at dere har veldig fokus. Hva er det dere trenger i dette området, i disse klimatiske forholdene, sant? Ja, det er egentlig ganske godt sagt det, fordi at det er jo noe som vi til og med gjør ofte i Norge. Vi etterkommer en kundes ønske å få laget isolasjon ganske lik det som kunden eventuelt etterspør. Men det er jo også som Søren sier, vi følger jo ofte krav både til bygging av marine og offshore installasjoner. Så det er jo veldig mye av det samme som går igjen overalt, over hele kloden, men vi kan lage litt mer spesielle produkter. Ja. Præcis, det handler jo meget om, hvad er kundens behov, og om det er et behov, hvor man har brug for, man kan sige, et standardprodukt, og det er ikke standardprodukter, vi laver, men vi prøver at have man kan sige, et nøglesortiment af produkter, som vi netop kan levere i hele verden, hvor det er det samme, vores kunder får, når de har brug for det. Men så har vi også muligheden for, når der er specielt behov for at kunne lave noget specielt. Ja, vi må jo snakke litt om det med altså, som lytterne vet, så jeg kan jo ingenting om isolasjon, så å si. Jeg lærer jo litt i den podcasten her, da. Men i sommer så fikk vi jo være med deg, Kjetil, på en omvisning på en fabrikk her i Moss. Og det synes jeg var veldig spennende, og da fikk vi jo se hvordan isolasjonen deres ble laget. Og den blir jo faktisk laget av stein. Og det var nytt for meg. Og der er navnet steinull da, som ikke sant. Men kan ikke dere forklare litt om den prosessen der, hvordan det blir laget rett og slett? Ja, det kan vi gjøre. Vil du ta det, Søren, eller skal jeg ta det? Ja, men det kan være, at du skal tage det på norsk. Jeg kan ta det på norsk, ja. Så bliver der ikke nogen forståelsesvanskeligheder. Ja, det var det. Altså, det er jo rett og slett at vi smelter stein. Altså, det er jo prosessen på det er jo egentlig ganske lik det som man kan finne i en vulkan. Vi har jo ofte sett noe i senere tid hva som foregår på Island. Og dette er jo bare en kontrollert vulkan, der vi smelter en sammensetning av en del typer steiner som tåler høy varme. Og i smeltepunktet så er det vel opp nærmere 2000 grader i ovnene våre.
Og da slippes det ned og lager noen tynne stråler som igjen spinnes til å bli en matte med steinull som vi former inntil de formatene som kundene kjenner igjen når de åpner pakkene på byggeplass eller på skipsverft eller hva det enn måtte være. Så kan vi jo selvfølgelig lage brede formater, tykke formater, lange formater. Forskjellige densiniteter. Yes, lette formater og tyngre formater, alt etter hvilken behov kunden skal dekke. Og vi har vel også noen muligheter til å styre litt fiberretningen på, hvis det er snakk om at det skal være spesielle formater som går til akustikk og til lydobservasjoner. Så det er veldig mange muligheter. Prinsippet er enklere enn det høres ut når du åpner pakken. Så egentlig er veldig godt observert av deg, Camilla, at du synes at det var litt spennende i den fabrikken. Ja, det var det. Det var veldig spennende. Og morsomt å se liksom fra hvordan du startet med steinen, og så liksom i ommen hvor det ble smeltet, og på en måte i det hvor du kutter maskinene, og liksom hele prosessen da. For det er liksom, da lærer man jo litt når man får sett det sånn live, liksom. Ja, man gjør jo det. Og det er jo også, det kan jo nevnes i samme sammenheng. Altså Rockwool er jo på en spennende reise, vi også, fordi at tidligere så har det jo vært kanskje ikke de mest miljøvennlige måtene å varme opp til det her på. Men i Moss for eksempel, som er en av de 2 fabrikkene vi har i Norge, så er det jo elektrisk oppvarming, det er elektriske ovner. Og det gjør jo at produktene er meget miljøvennlige i tillegg. Ja, er det bakgrunn for den elektriske ovnen? Er det litt med tanke på det grønne skiftet og minske karbonavtrykket? Det er det. Ja. Det er en stor prioritet i Rockwool, at man kan sige skifte smelteteknologi, så gå fra, man kan sige, de gammeldags typer af ovne, hvor vi smelter stenene, og også de andre mineraler, som vi nu bruger for at få den rette kemiske komposition af vores fibre. Men der er det at skifte smelteteknologi fra de traditionelle, det hedder cupola-ovne, hvor man bruger koks, så gammeldags koks, til at få de her høje temperaturer, så op over 1500 grader, hvor at vi smelter de her sten og andre mineraler, som vi bruger. Så i den forbindelse er vi ved at skifte over til for eksempel grøn elektricitet, hvor vi har tilgang til det. Det har vi for eksempel i Norge med vandkraft. Det har vi også i Frankrig, hvor man jo har atomkraftværker. Det er jo også defineret som grøn elektricitet. Så der har vi også elektriske ovne, for eksempel. I Danmark, der har vi skiftet koksene ud med biogas. Så det er en anden måde at gå, hvor at man netop reducerer sit, det der hedder carbon footprint på engelsk, altså vores fodaftryk i forhold til det. Ja, så ja, det er en stor prioritet, og man kan sige, det er den ene del, men vi kigger faktisk på alle man kan sige, processer og også hele levetidscyklusen af vores produkter i forhold til netop miljø og den slags omgivelserne. Ja, og så har jeg forstått, jeg har snakket mye med Kjetil, vi snakker om mye rart, men også deriblant med slabs og sånne ting som ikke har netting på seg, de er jo helt resirkulerbare. Sant? Ja. Ja, for det var det jeg også skulle spørre om man kan resirkulere den steinullen da. Det er helt korrekt. Altså steinullen i seg selv, ser bort fra eventuelt folier og facing og netting, som du sier, Gary, så er den helt resirkulerbar. Så mange ganger bare ønskelig. Ja, sant? Så du kan bare bruke den om igjen, og det tenker jeg er jo et stort, viktig poeng i den tiden vi lever i, med de miljøutfordringene vi har. Sant? Ja. Store utfordringer for øyeblikket for å få dette til å fungere, det er jo det at man må få markedet også til å akseptere den type løsninger, og da tenker jeg mer på i dag så er det kanskje kostnadsbærende å kaste det på landfyll i stedet for å resirkulere det. Men det vil nok komme en endring i de årene fremover nå, fordi at vi har veldig stort fokus, ikke bare vi i Rockwool, men også
markedet og bransjen har stort fokus på. Politisk. Det er der det må. Ja, politisk også, men jeg ser bare bransjen seg selv, så begynner slike løsninger å bli mer og mer etterspurt. Ja, jeg føler folk har et vanvittig mye større fokus på det nå bare de siste 5 årene, og gjerne de 2 siste årene enda mer, for nå er det på et politisk nivå, det er i EU, det er på politisk nivå på grunn av klimaendringen og de katastrofene vi ser. Så jeg tenker det er utrolig viktig, og det er veldig greit også for å kunne tilby kundene et produkt som er resirkulerbart, som du kan bruke om igjen. De kan bruke det i mange år, skifter de ut, leverer vi det tilbake inn til Rockwool, det går inn i smelteverket igjen, blir knust opp, malt opp, og så produserer vi ut nytt igjen. Det er jo utrolig bra. Altså, du kan jo, i prinsippet kan du jo levere inn gammel ull og få den tilbake som nyprodusert ull, så det går nesten ikke an å få det mer sirkulært enn det. Nei da, det er veldig bra. En ting også som jeg synes det var litt viktig i hvert fall for meg og for meg, i forhold til kundene våre og de som ikke er veldig dypt inne i hvert fall ikke på Søren sitt nivå, det er vel ingen av oss som er. Men jeg tenker på den VR-tech, vil jeg gjerne høre litt om water repellent. Jamen det er en god pointe, fordi Kjetil har jo allerede nævnt det her med, at vi kan faktisk gøre ret meget med de her stenuldsfibre i forhold til at tage frem de egenskaber, som vi nu ønsker. Og det vi faktisk gør, når vi laver de her fibre, så inde altså når vi danner de enkelte fibre, og man har de her man kan sige dråber af lava, som flyver ud i luften fra vores spinderhjul og danner fibrene, så køler vi fibrene ned med en vandtåge, og i det her vand, der har vi iblandet nogle additiver. Der er blandt andet noget binder, som gør, at vi kan senere hærde den her binder, og så kan vi forme produkter, som vi nu ønsker det, så vi kan lave rørskåle, som man kan bruge til rørisolering. Vi kan lave forskellige typer af produkter. Så det er den ene ting, som vi gør, det er, at vi putter lidt binder i, som giver produktet nogle egenskaber, så vi kan forme dem, så de får noget kompressionsstyrke og alt den slags. Og bedre sammenhængskraft også, naturligvis. Men derudover så tilsætter vi også nogle andre additiver. Til al vores isolering tilsætter vi en lille bitte smule olie, mineralsk olie, og det gør, at vi får mindre støv, når vi laver produkterne i vores fabrikker, og det er en af årsagerne til, at vi gør det. Ja. Men en anden årsag er faktisk, at det giver produkterne vandafvisende egenskaber. Så det vil sige, når isolatøren står ude på byggepladsen, og det bliver regnvejr, og det gør det jo indimellem. Også i Bergen. Måske specielt i Bergen. Så løber vandet af. Vandet praller simpelthen af isoleringen, fordi at den er vandskyende. Vi har ændret overfladespændingen på fibrene, så de bliver vandafskyende. Ja. Og det er fint. Det er rigtig fint til isolering, vi bruger til bygninger på landjorden og sådan noget der. Men i industrien, hvor vi jo arbejder med ofte højere temperaturer, så vil man gerne have nogle vandafvisende egenskaber, som er mere holdbare. Både i forhold til, man kan sige, tidslængde, hvor det holder, men også i forhold til, at det kan tåle noget temperatur. Så der har vi i forhold til vores industriprodukter, de produkter vi kalder Rockwool Prox produkterne, og det er rørskåle og det er netmatter, jamen der tilsætter vi nogle andre additiver, en uorganisk binder kalder vi det, som giver ekstra gode vandafvisende egenskaber. Så de bliver faktisk 5-10 gange bedre end vores standardprodukter, og også det, som vi leverer til bygningsindustrien. Så det er de primære vandafvisende egenskaber, der bliver bedre. Men det er også mere robust, det er mere holdbart, så det holder i længere tid ude på installationerne. Også når installationerne bliver varmet op til for eksempel
100 grader, 150 grader, og helt op til 250 grader, der vil de her vandafvisende egenskaber blive bibeholdt med de her additiver, vi bruger. Ja. Og det betyder, at der kommer simpelthen mindre vandoptag i isoleringen, og forhåbentlig giver det også mindre korrosion. Fordi korrosion på metal, det handler om, at man har ubeskyttet metal, og man har vand, og man har ilt. Og vandet, det kommer jo udefra. Hvis vi med isolering, der er vandafvisende, kan forsinke, at vandet kommer ind, jamen så vil vi også forsinke korrosionsprocessen. Og det er ligesom princippet i det. Ja, rett og slett håpe at vi, hvis det kommer, nå skal jo det være forseglet med mekanisk beskyttelse og sånn, men hvis det kommer vann inn da, så skal det forhåpentligvis renne ned på utsiden, og så gå ut i dreneringspluggen. Det er præcis det, det skal. Og det er jo derfor, man uddanner, man kan sige, isoleringsinstallatører. Det er jo for, at isoleringen og mantlingen udenpå, at det bliver installeret korrekt, så vandet det løber fra. Men når det er sagt, så kommer der altid vand ind alligevel, når det er udendørsinstallationer, fordi vand kommer ind med luftfugtighed, så den fugt, der er i luften, fordi systemerne er jo ikke lufttætte. Så det vil sige, at der er en interaktion med den luft, der er inde i isoleringen, med den luft, der er uden for isoleringen. Og det vil sige, visse dage, jamen der vil der komme fugtigt luft ind i isoleringen, som kan kondensere og selvfølgelig ophobe vand ind i isoleringen. Så det er den ene ting. Den anden ting er, at i den her, at alle de her installationer bliver lavet af mennesker. Og der er ikke nogen af os, der er ufejlbarlige, og det er installatørerne heller ikke. Så der kommer fejl undervejs i installationerne. Ja, det kan godt være, Gary, at du er undtaget. Jeg kan bare sige med mig selv, at jeg er ikke ufejlbarlig. Men jeg må bare spørre om en ting. Jeg vet ikke om du sa det i stad, men hvor henter dere den steinen fra? Hvor kommer steinen fra? Jamen dem køber vi lokalt, så vidt muligt. Men for eksempel i Danmark, der får vi en del stein fra Island. Der bliver der jo hele tiden produceret basaltsten, så der er masser at tage af, og der får vi faktisk sten fra Island. Men ellers vil det normalt være fra lokale, man kan sige, stenbrud. Ja, i Norge kommer det fra Norge. Det hadde vel ikke vært naturlig å ha et steinverk i Danmark. Det har vel Himmelbjerget så høyest, ikke det? Og det går tom ganske fort. Vi har masse å gi til dere, hvis dere trenger. Fjell overalt. Vi har masse fjell her. Ja. Har du noen lure spørsmål her, Camilla? Ja, nei, altså... Ja, vi har jo egentlig vært gjennom de punktene jeg har om det emnet der, men jeg tenker, dere kan jo kanskje fortelle litt om det er noe spennende som skjer i Rockwool om dagen, om det er noen lanseringer på gang, eller produktoppdateringer, eller om det er noe nytt som kan være kult å snakke om. Ja. Og da ble vi stille. Vi var så spent vi må vente på alle de nye tingene du skulle komme med. Ja, nei, vi kommer med en ny rektangulær plate. Ja? Ja, så ble det nei da. Ja! Wow! Jeg ikke spørsmålstegn. Ja, nei, altså det skjer nok noe. Altså, det er jo litt, det som er litt spennende er jo blant annet det som Søren var inne på, så det med slike, hva du kalte det, Søren, inhibitorer. Nå, det sagde jeg ikke noget om. Det er jo hemmeligt, det kan vi jo ikke snakke om. Men, nej, men jeg tænker på VR-tech og slik. Ja, så det vil jo kunne give os en del muligheder. Ja. Det man kan sige, et fokusområde for os, det er netop korrosion under isolering. Ja. Og der har vi, man kan sige, været på en længere rejse i forhold til de standardmaterialer, som vi laver til bygningsindustrien, og som også tilbage på 80- og 90-tallet, og sikkert også i begyndelsen af det 20. århundrede, vi har leveret til industrien. Der har vi været på en rejse i forhold til at forbedre de materialer.
Så det første, vi har gjort, det er netop at arbejde med forbedring af man kan sige, de vandafvisende egenskaber. Også at rense produkterne for opløselige salte, for eksempel klorider, fordi det er nogle af de ting, som kan accelerere korrosion. Så har vi gået over til at så sagt, jamen vi skal have endnu bedre vandafvisende egenskaber. Så der introducerede vi det her WR-Tech. Men vi er også i gang med, man kan sige, næste trin i forhold til at forbedre egenskaberne af produkterne. Og jeg må godt sige inhibitorer, Kjetil, fordi det har jeg faktisk været i USA i marts måned og holde et indlæg på verdens største korrosionskonference i Denver. Netop at noget af det seneste, som vi arbejder med, det er at se, om vi kan putte korrosionsinhibitorer ind i isoleringen, sådan at når der er skader i malingsbelægningen, altså i den primære korrosionsbeskyttelse, jamen så kan de her korrosionsinhibitorer, de kan forsinke den korrosion, der nu sker, når der kommer vand ind. Så det vil formentlig være noget af det næste, I ser. Det kommer ikke til Europa lige her nu, men det kommer, i første omgang kommer det i Nordamerika, produkter med korrosionsinhibitorer. Det er i hvert fald planen, som det er her nu. Spennende. Det kommer jo også noen spennende, eller det kom jo egentlig tidligere i høst da, men det blir vel kanskje litt mer komplett egentlig nå utover våren. Altså det er jo innenfor marin og offshore-isolering at vi får med flere facings-muligheter på våre produkter. Ja, fordi det er jo faktisk ganske viktig å fortelle. Ja, det er rigtigt. Man kan godt sige, det er jo en del af vores forretning, som vi ikke har talt så meget om. Netop alt, hvad vi laver ind til skibe offshore. Så der har fokus været for os at have et letvægtssortiment. Så det har vi lavet, det introducerede vi tilbage i 2014, tror jeg. Men det har vi kontinuert arbejdet på at gøre bedre. Og i dag har vi lavet det sådan, så man faktisk kan lave et system til sit skib, sådan så at med ganske få produkter, og her snakker vi produkter og dimensioner, så totalt ganske få produkter, helt ned til et produkt, så kan man isolere til alle brandklasserne, som er relevante ombord på et skib. Det er noget, der gør det simpelt, hvis man bare bygger et mindre skib, hvor man muligvis har forskellige brandklasser, men ikke så mange kvadratmeter. Der ved at kunne have nogle ganske få produkter, så kan man klare alle brandklasserne og alle brandkravene. Så det har været et tema for os at prøve at have et sortiment med bats og modder, hvor man kunne gøre det rigtig simpelt for vores kunder at kunne isolere sine skibe og offshore-platforme. Ja, er det da et produkt, som går imot en type bestemt ståltykkelse i skroget? Nej. Når vi er over og tale til skibene, så er der simpelthen nogle klare standarder for, hvordan vi skal teste. Så vi man tester simpelthen til dæk og til vægge på plader, der er 4,5 mm tykke og med stiver. Det står i standarden. Det er sådan, vi skal gøre det. Ja. Og det gør vi på eksterne laboratorier. Så får vi nogle fine rapporter, som vi så kan gå til DNV og få og så udsteder de certifikater til os. Ja, så det vil sige da, altså for kunden da, så vil de da få mindre produkter og mindre mulighed til at gøre fejl, for du får da et produkt, som du kan bruge på det dæk. Precis. Og det kommer, og også for dere som distributør, så vil det jo være mye enklere. Da kan dere ha litt større volum av en serie med slabs og med ja, men ett produkt. Ja. Så kan gå til flere brandklasser og flere løsninger. Slik at det vil jo igjen gjøre det vil det. Det vil også gjøre det mye enklere både for dere som distributør, men også den kunden som mottar det her, for det er mindre sjanse for feil.
under montasje for eksempel. Det mindre sjanse for at de plukker feil produkt i forhold til hvilken krav de eventuelt har på bygget sitt. Men også det at når det færre produkter, så det også færre skred. Så det vil si altså mindre avkapp og avskjær. Ja. Som gjør at det blir i den store sammenhengen, så blir det kanskje mer lønnsomt også. Så det vil si at hvis de da har gjort ferdig dekk, og de ser det at akkurat når vi har 3 paller til overs her, så kan de snu seg og bruke de på veggen, for eksempel, sant? Ja, det kan de gjøre. Mindre svinn også. Ja, nettopp. Ja. Skred, svinn, avkapp, avskjær. Ja. Men det kan jo også ta det med seg til neste skipet, eller neste konstruksjon, uten at de trenger å ha. Så det vil få mer strømlinjeformet logistikkøvelser. Men derudover kan man sige, netop også inden for vores marine og offshore sortiment, er det også vigtigt for os, at vi hele tiden har et opdateret en opdatering af vores godkendelser. Så det er meget systematiseret, at vi har internationalt anerkendte godkendelser på alle vores produkter og systemer inden for det område. Det har vi i henhold til det europæiske marineudstyrsdirektiv, og det følger jo de helt overordnede regler, der gælder globalt fra IMO, som er søfartsorganisationen under FN. Ja, og de standardtester. Der er simpelthen teststandarder, som vi skal følge og overholde, og det gør vi også. Og det gør vi via igen tredjeparts anerkendte laboratorier, som udfører de her brandtester for os. Men også som noget nyt, det er jo, at England trådte jo ud af EU, og de har jo nu lavet deres eget system for marinegodkendelse. Det kommer også til at have deres eget system for alle mulige andre produkter og systemer til bygninger på landjorden og alt det her. Men marinekravene er trådt i kraft, og der har Rockwool også nu et fuldt system og en fuld serie af godkendelser af vores marine og offshore produkter og systemer i henhold til de engelske krav. Så hvis man skal bygge et skib i Norge til engelske ejere, og der skal sejle under et engelsk flag, jamen så kan man faktisk få de samme produkter, som vi leverer til jer. De vil både have det europæiske, det kalder et wheelmark på engelsk, men et skibsret. Det mærke vil I se på, men der vil også være et mærke, der hedder Red Ensign. Det er ikke rødt, det er et sort flag, men det viser lidt det engelske flag. Og det betyder, at produkterne er godkendt både til, man kan sige, skibe, eller offshore-installationer, for det gælder også offshore-installationer, der er under europæiske ejere, men og flag-regler, og også under skibe, der skal stå, der er under engelsk flag, eller skal stå i England. Og det er for eksempel for nogle af de her offshore-platforme, som bliver bygget til offshore vind, lige for øjeblikket, jamen de skal stå på engelsk sokkel og er under engelsk regler. Så derfor skal de produkter, der bruges der, jamen de skal være, man kan sige, godkendte under det engelske system. Og det er de fra vores side. Ja, og det er jo litt viktig, som Søren sier nå, for dere som selger en del til norske skipsverft og en del norske kunder. Så er det jo litt greit å vite at de har sertifikatene også til England, sier du, men det er vel det britiske øyer. Eller er det bare England? Så. Det er England og Skotland og Nordirland. Ja. Men ikke Irland, for de er med i EU. Så det er Storbritannien, man. Ja, det er Storbritannien her. Ja. Det er jo mange som driver med teknisk isolering, men hva tenker dere om fremtiden til de firmaene som kun spesialiserer seg på teknisk isolering? Hvis vi ser på kort sikt, så tror jeg faktisk det at de kommer til å se en del vekst i marked. Og det har jo mye gått med, som vi egentlig har vært inne på allerede. Vi begynner å få en del miljøkrav.
som også kommer til å bli mer gjeldende innenfor denne biten. Det er ikke bare COI, men også en del miljøkrav som jeg tror, kanskje ikke alle kommer på plass, men jeg tror at det kommer til å bli mer viktig i tiden fremover. Det handler jo også om utslipp av kanskje ikke nødvendigvis CO2, men varme og overskuddsvarme, og kunne ta vare på det, eventuelt å bruke det til noe annet. Da kan isolasjonen være meget viktig for å få det her til å fungere. Ja, jeg kan følge op på det i den forstand, at energieffektivitet, og det er jo i den grad isolering, men energieffektivitet er jo et af de helt store emner, helt store temaer, og man har jo netop tidligere i den her uge vedtaget nede i Dubai, at det er et af de områder, som man globalt set skal blive bedre til. Vi skal være meget bedre til at man kan sige bruge den energi, som vi producerer, og skal opgradere energieffektivitet, fordi man kan sige den billigste og den mest klimavenlige energi, som vi har, det er jo sådan set den, vi ikke bruger. Og det er egentlig det, der er princippet, at parallelt med, at man skal udbygge til mere grønne energikilder, jamen så skal vi også blive bedre til at bruge den energi, som vi producerer. Det vil sige, at vi skal energieffektivisere. Så det er noget, man globalt set er blevet enige om. I Europa har det selvfølgelig stor fokus efter, man kan sige, hvad der er sket i Ukraine, og at man kan sige, der har været reduceret gasleverancer til Europa. Så der har været rigtig stor fokus på energieffektivitet, og vi har set i nogle lande, at man faktisk også gået ud nu til industrien og så sagt, jamen nu har vi krav til jer om, at I skal energieffektivisere. Så hvis der er nogle områder, hvor at I ved, at I kan gå ud og hvad det hedder, og isolere for eksempel, og I har en payback på under 2 år, jamen så er der krav om, at det her det er noget, I faktisk skal gøre. Ja. Så det er jo sådan, hvad der sådan sker overordnet. Men en interessant observation, som jeg har haft, nu talte vi om overfladedagene i Bergen, hvor jeg er jo kommet op igennem mange år. Og både tidligere, da jeg arbejdede med maling, men også nu, hvor jeg har arbejdet de sidste 10 år, hvor jeg har arbejdet med isolering. Og specielt i den her tid, hvor jeg har arbejdet for Rockwool, jamen der har jeg jo hørt næsten hver gang jeg har været deroppe, så har der været mindst et indlæg, hvor at de har talt om, jamen vi tager bort isolering, fordi at de områder, vi bruger så lidt isolering som muligt, fordi på den måde kan vi begrænse risikoen for korrosion under isolering. Det har ligesom været temaet og en strategi i forhold til at minimere risikoen for korrosion under isolering. Det var faktisk sidste år allerede, var deroppe, og der var temaet vent, der var ikke nogen indlæg, hvor man snakkede om, at vi skal tage bort isoleringen. Og jeg talte faktisk med en del ingeniørfirmaer, også ejere, der sagde, jamen den strategi, den har vi puttet til side. Nu handler det om energieffektivitet, og nu skal vi ind og isolere. Vi skal isolere så meget som muligt, sådan så at vi begrænser vores energiforbrug og vores emissioner af koldioxid. Ja, og det har vi snakket om tidligere også, Søren, og i tidligere her også, at det har vært i mange år nå, så ser jeg det at industrien vil isolere mindre og mindre, mens jeg er helt motsatt. Jeg mener det at vi må isolere mer og mer for det grønne skiftet. Altså, isolasjon er billig. Du kjøper det en gang, og så varer det i årevis, og det betaler seg ned i løpet av 1 til 2 år, og så ligger det og genererer. Det har vi snakket om, Camilla, i flere av investering, ja. Så det er rett og slett, jeg sier til kundene mine at det er en investering. Isoler mer, så sparer du. Den summen du bruker på isolasjon, den er ingenting, for den er nedbetalt på 1 til 2 år, og etterpå det så fortsetter han å spare penger på deg på energibruket.
og lager mer komfort, bedre på akustikk. Altså, det så mange fordeler med isolering, og jeg håper virkelig at det kommer på et politisk nivå på et eller annet tidspunkt, at de skjønner det at, og ligger inn regler for at det skal isoleres mer, ikke mindre. Ja, og det er også vores forventning, at det faktisk kommer i Europa under EU. Altså det man holder på med at tage frem lige for øjeblikket, det er faktisk en EN-standard, en europæisk standard for energiklasser til industrien i forhold til isolering i industrien. Og grunden til, at man er ved at tage den her EN-standard frem, og den er ved at blive udviklet, den kommer formentlig i løbet af næste år. Ja. Det er jo, at så har man kan sige, et teknisk fundament til at lave nogle regler ovenpå. Så formentlig vil vi så se efterfølgende. Det er ikke noget, der kommer i morgen, men vi vil formentlig se, at i Europa eller i EU, jamen der vil der komme krav til industrien om, at visse typer af anlæg, de skal isoleres til minimum de her klasser, når i forhold til nybyg og i forhold til renovering. Ja. Så det er jeg helt sikker på, at det kommer til at blive et krav fremadrettet. Ja, og jeg vet jo det at de snakker nede i EU om at hus skal isoleres opp, gamle hus, at det noe som de diskuterer nå, og kanskje kommer inn, og at alle folk blir pålagt i Europa å etterisolere husene sine opp enda mer, for det at det så vanvittig energibesparelse i det forbruket vi bruker på oppvarming, varmekabler, panelovner, varmepumper, at hvis vi får isolert opp husene mye mer, så trenger du mye mindre energi for å varme det opp, og så holder han på energien i mye længere tid. Og det helt korrekt, og det en stor fokus i forhold til husene, men vi skal bare ikke glemme industrien, fordi at der arbejder vi med meget højere temperaturer, og netop når man har de her høje temperaturer, så man kan sige, det energitab man har per kvadratmeter meget højere. Vi har faktisk vi havde et uafhængigt firma for nogle år siden til at gå ind og lave nogle beregninger på den isolering, som vores lille del af Rockwool leverer, altså Rockwool teknisk isolering. Det vi leverer til industrien. Det vi producerer og leverer i løbet af et år, i løbet af levetiden af den isolering, der sparer man lige så meget energi, som Tyskland de forbruger på et år. Ja, så vi snakker altså om rigtig store mængder af energi, som man kan spare ved at gå ind og optimere sin isolering i industrien. Og man kan sige, det er alle industrier, som selvfølgelig arbejder med varmt udstyr, som har mulighed for at gå ind og gøre det. Selv Rockwool, når vi kigger os selv i spejlet, og vi selv går ud og laver energitjek på vores fabrikker, så finder vi jo også ud af, at vi burde være de bedste i klassen, men det er vi ikke altid. Vi kan også godt finde ud af at se, at i vores fabrikker har vi jo også mulighed for at kunne gå ind og optimere vores energiforbrug, bare ved isolering. Ved at gå ind og isolere nogle rør, eller forbedre isolering på nogle rør, som ikke har været isoleret godt nok tidligere. Fordi ja, altså, at, det sådan ironisk sett, og så burde jo da alle isolationsproducentene og isolationsgrossistene ha de best isolerte bygninger. Det burde de have, ja. Det har ikke vi her i Moss, for å si det sånn. Her det iskaldt! Ja. Vi predikerer noe greier, og så sitter vi med skjallet på. Ja. Jeg sitter med varme og sånn under beina, for jeg fryser sånn. Ja, der kan jeg sige... Vi kan i hvert fall da konkludere med at for Rockwool og for andre producenter som vi har, og for Isopartner, så ser jo det faktisk unektelig positivt ut for fremtiden. For det som vi leverer, det helt i tråd med det nye grønne skiftet, med besparelse av energi, med effektivisering av energiforbruket vårt, og holde på varmingen og det termiske. Så vi på rett plass, tenker jeg, i den tiden som vi på vei inn i.
Det er der ingen tvivl om, fordi den mest bæredygtige energi, som jeg allerede har sagt, det er den, vi ikke bruger. Ja. Så der er ingen tvivl om, at man kan sige, det bedste, vi kan gøre, det er at spare på energien. Og det er vigtigere i virkeligheden, end så meget andet. Ja. Jeg bare bekymrer meg litt nå mens podden går ut, om jeg greier å ta imot alle bestillingene som kommer inn. Ja, det er det. Jeg skal hjelpe deg, Gary. Jeg skal hjelpe deg. Du skal sitte sånn. Du vet jo, jeg bor jo på Sunnmøre. Ja, du svømmer jo sånn naturlig. Dere, nå løper tiden fra oss litt der. Vi skal avslutte med en lek, faktisk. Ok, da. Skal vi ikke det, Gary? Du ser sjefen. Det er en assosiasjonslek, da. Sånn at nå skal jeg si et kort ord, og så skal dere på en måte svare bare kjempekjapt med ett ord, egentlig. Jeg skal ikke prate rundt det, men jeg skal bare si det første dere tenker på når jeg sier det ordet, da. Ok? Ja. Er dere klare? Nummer 1, Moss. Rockhull. Ja. Nummer 2, Glassull. Konkurrent. Nummer 3, Danmark. Det er ikke lov å si det. Det er ikke lov. Håndbold. Jeg er nødt til at sige håndbold. Det var det, da. For der er jo en kamp i aften. Hvem er det som spiller i aften, da? Er det Norge-Danmark? Ja, semifinal. Okay. Det er bra. Egentlig jeg hadde tenkt å svare øl på det der, men det var ikke lov å si. Okay. Her kan du si hva som helst. Dette er litt sånn Ja, her er det hva som helst. Ja. Nummer 4, ISO-partner. God partner. Ja. Jamen, jeg tenkte også partner. Ja. Eller egentlig så burde jeg ha sagt mye moro. Ja. Ja, men det er bra. Nummer 5, da kan dere svare begge to, for det er litt som preferanser. Hund eller katt? Hund, helt klart. Hund, helt klart hund. Ja, Ja. enig der. Jeg Og så tager har jo vi- til Norge en gang om året og med mine hunde, og så hjælper vi med til at sanke sav i fjellet. Gjør det? Så der er ingen diskussion. Nei, yes. Hundemenneske. Ja, Ja. jeg har to hunder, og begge to elsker å ligge i sofaen. Ja. Akkurat Å, som så far. koselig. Akkurat som far, ja. Ja, det er bra. Nummer 6, Trond Erik. Nå er han ikke her, da, men Nei, det er Trond Erik. Dyktig. hva er det første dere Ja, tenker på når dere absolutt, hører Ja, han? dyktig. Ja. Og så den nummer 7, den tror jeg går litt på Kjetil her, noe som vi har observert litt sånn når vi drev og googlet det her, når vi skulle Ok. forberede podcasten. Ja, ok. Nummer 7, solnedganger. Får jeg lov å svare? Ja. Ja, Nord-Norge. ikke sant? Men fordi du har en greie for det solnedganger, skjønte vi, når vi Yes. drev og Det er helt skulle korrekt. søke det opp. Ja, nei, men det er Og fint du da. skulle si romantikk. Jeg må spørre, du Søren, du som er noe fra Danmark, har du noen gang sett en solnedgang eller midnattssola? Ja, men jeg er så heldig, at der hvor jeg bor, der hvor mit hus ligger, der kan vi se ud over Roskilde Fjord. Ja. Og det er, vores hus ligger øst for Roskilde Fjord, og solen går jo ned i vest. Så derfor så har vi indimellem de mest fantastiske solnedgange, når vi bare kigger ud af vores vinduer. Ja, men aldri med midnatt. Så ja, det, er, det betyder også meget for mig. Ja. Ok, nummer 8, så har vi skrevet 2024. Hva er første dere tenker på da? Spennende. Ja, det bliver et vældig interessant år på rigtig mange områder. Og så har vi nummer 9, Gary. Nei, jeg tror det blir bare med latter. Det blir bare med Bare latter. Det går ikke an å si latter. noe. Alle er ubeskrivelige. Lyg Ja, til men meg. det må være bra. Ja, lyk til deg, ja. Og så har vi en siste som er nummer 10, og da kan også begge to svare. Det er favorittfarge. Det er grønt. Ja, det samme her. Selvom jeg burde have sagt rød jo for Rockwool, men Ja, det var det vi jeg var siger litt også nysgjerrig grøn. på. Ja, det er fint, Ja, men rockhunden er jo grønn. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja. ja. Ja, men så bra.
Ja, da var egentlig det vi hadde for denne gangen. Ja. Jeg vil gjerne takke for i dag, og takk for at dere ville delta. Det var veldig hyggelig. Bare hyggelig. Ja, hvis dere har lyst til å høre mer av Isolert sett, så kan dere søke oss opp på Spotify eller YouTube, eller der dere liker å høre podcast. Takk for oss. Vi høres. Vi høres. Ha det! Takk.